hvad det skal handle om. For som nogle af jer måske så tidligere, så gav vi tidligere på aften gode råd til, hvordan man får mere trafik på sin hjemmeside, hvordan der er flere, der kommer ind og kigger. Og det var fordi vores tvillinger, der står her, Andreas og Rune, I har skrevet til os, I vil gerne have flere til at kigge på de ting, I laver. Og I spiller jo altså klaver. Ja. Hvor lang tid har I spillet sammen? Altså, vi har spillet sammen i 2 år nu. Det var for 2 år siden, hvor der var noget musikskoledag i Tivoli. Og så blev Andreas og mig bedt om at spille firehændig klaver til det her. Ja. Og der sad I jo ved siden af hinanden og spillede. Nu skal I jo lige om lidt vise, at I faktisk også kan ligge på ryggen og spille sådan med hovedet ind under klaveret. Hvordan har I fået den idé? Vi ville have noget nyt til vores YouTube-kanal. Og så, vi forsøgte os lidt at stå bag klaveret og stå med ryggen til klaveret. Men så var det altså den her metode, der virkede bedst. Jamen, skal vi ikke kaste os ud i at se det? Jo. Ned og ligge med jer. Ja. Og Christian og Pia, nu skal I komme tættere på, hvis I skal det kunne være, at vi lige skulle forklare noget. Altså, når man ligger sådan her, så er det jo spejlvendt. Ja. Så det er den første udfordring i hvert fald. Den anden udfordring bliver lige at finde tangenterne. Ja. De kan spille firehændigt, hvor de ligger ned med hovedet under klaveret. Det kunne I overveje til jeres show. Noderne står bare nede under klaveret. Ja. Er I klar? Nej, kør løs!